Harry, nu skal jeg komme og proppe dig med saltstænger i din hjerte og i din mave. Ja, nede fra Føtex. Jeg skal proppe dig med dem. Du skal lide og dø af saltstænger. Ja, men altså, du skal dø af dem. Og du skal kunne trosbekendelsen uden ad. Det er din skæbne. Det er din skæbne. Du skal dø, som jeg sagde før. Og så skal du kunne trosbekendelsen uden ad. Og så skal du tro på vor Herre. Nu skal du høre. Jeg tager dig med i Rema 1000 og i Føtex og alle de andre billige butikker. Det er det, der køber vi en lortetelefon sammen. Nu vil jeg implementere kristendommen i dig. Au, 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 au. Jeg kan mærke. Au, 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 au. Saltstængerne fylder min mave op. Au, de maser. Ja, det er godt det der. Samle den op, saltstængen. Nu skal du kæmpe med saltstængerne, den du har lige i din hånd der. Ja, lige i min hånd, som du kan se. Sådan en her du også lige har samlet op. Sådan en skal vi kæmpe mod hinanden. De fylder min mave op. Jeg skal fylde dine mave op med saltstikker. Ja, det var djævelens lys, der kom, for du ikke kunne trosbekendelsen udenad. Det skal du bare vide. Og du skal også kunne fader vor. Og samtidig, så skal du slikke Jesus disciple i røven. Taste lazy. Det kan jeg godt lide. Det smager ret godt. Rigtig godt. Det smager rigtig godt. Au. Lord, mormor må ikke få lov til at tage mig. Hun må ikke, nej. Saltstængeangreb! De to saltstænger mødes på midten. Ja, det går som planlagt. Ja, det går som planlagt. Nej, han saltstæng hælder ind på mig. Nej. Jeg lever. Ja, jeg lever. Du nu er røven trækket nu. Det vil jo en underligt for kristendommen. Det kan jeg godt lide. Det er sjovt. Se, nu stiger den op for at gå ind i røven på en af Jesus' disciple.